Tror jeg også er bedst, Sabrine. Åh, det tror jeg også. Du er nok virkelig lidt. Det er godt, Patrick. Jeg må tænke fremad. Ja. Der er 2 døre, det er pisse smart. Man kan faktisk Godt, Philip. Du kan jo give den lidt gas ud på ringvejen, så kan du bare køre udenom os jo. Op til Hunderupvej op. Ja, bare lige læb, du. Det er en fed bil, ikke? Jo, det er. Satan. Vil du have lidt bil? Nej, så så de kørte der i sin Ford eller sådan noget. Gentleman. Er du på vej igen? Ja, det må jeg heller ikke. Jeg regner ikke med, at jeg bliver gået ind for noget at spise det. Det kan vi heller ikke. Nej. Tusind tak, fordi du kom forbi. Du får lige plads i en dag. Jeg skal bare sidde og tage. Jeg kan lige over til min far. Ej, det går lige igen. Jeg ved ikke, hvad jeg gør mig selv. Jeg tror. Det ser godt ud. Gå rundt og hygge. En enkelt hilsen på Philip. Jeg hilser på Philip. Hej, vi ses. Ej, hvor er det fedt, han gør. Er det flot? Hej. Ej, jeg synes også.